that I'm at an all-time Halløj alle sammen og velkommen til den her video. I dag der spiller vi ind på Pack Prison. Som sagt, der kan I se mig. Halløj. Og ja, jeg vil ellers lige komme i gang. Så ja. Jeg kan lige vise lidt rundt i spawn. Her der er der noget med noget kits og nogle regler og nogle info. Ja, det står også der. Jeg ved jo ikke, hvordan du skal gøre. Klik her for guide. Og det er her, hvor du kan se, hvem der har noget med serveren at gøre. Der er for eksempel alle mulige admin, mod, admin, head mod og test mod. Og så er ejeren heroppe. Og der er de også. Og derovre er casinoen, og her er der regler. Og så er der nogle enderchester. Men dem kan man åbenbart ikke få lov til at åbne. Nå. Men jeg går nok i F, så jeg vil skrive skråstreg warp F. Og der kan I se F min, og jeg tror lige, jeg vil sælge noget af alt min cobblestone. Hold op, jeg havde godt nok meget cobblestone. Ja, hvis der har været noget dobbelt lyd, så må I gerne, eller I meget gerne undskylde det. Så jeg tror ikke, der er dobbelt lyd lige nu, og hvis der kommer noget vindpust eller noget, så er det fordi, jeg sidder med et åbent vindue. Fordi jeg har meget varmt. Så. Men jeg tænker, at det er lidt kedeligt at se på, så jeg tror, at jeg lige tager det øverste lag her. Og så render vi op og sælger det, og så går vi ellers til mit plot. Eller vi kan lige gå til en af mine venners plot først. Skråstreg P minimum H. Nej, vi skulle lige først sælge. Sådan der. Jeg tror ikke, jeg kan sælge mere. Nej. Så er det slash P minimum H, og så er det get swifted. Nej, prøv at se. Jeg går lige sådan her, fordi det er lidt nemmere. Det F-U-C-K-T. Det er et plot. Så går vi lige herhen. Og så ja. Sorry, jeg løb lige forkert. Og så kan du ellers se nogle plots. Det var det plot, jeg spawnede mig hen til. Jeg tror, hvis du kan høre en egentlig baggrund, så er det min ven, som også er ham Get Swifted. Ja, se der står navnet. Det er hans grund. Og så kommer vi over til en anden grund her. Det er en af vores naboer. Det er fint nok hus, men jeg synes ikke, det er så fedt i forhold til vores. Så der er et eller andet heroppe, jeg ikke aner, hvad man skal bruge til. Nå, men det var det. Og så kommer vi over til vores plot lige snart. Her. Det er vores. Ej, det her. Det er vores plot, det her. Herinde, det er vores plot, du kan også se. Jeg gik i Rollo. Det kan du også se her. Jeg er nummer 2. Det er mit plot, det her. Og der kan I se, vi gik i gang med at bygge en borg i går. Så det synes vi er noget fint nok op med. Og der, det er så vagt, der skal det forestille, men det er så godt nok armorstands. Men jeg tror, jeg vil komme til at køre nogle episoder herindefra. Så ja. Men vi vil lige lave 360 heroppe fra. Jeg skal lige finde ud af. Ja, jeg sætter bare lige en blok. Og vi er ready for that. Vi hopper lige her. Rip. Nå. Så løber vi da bare lige op igen.
skal der ikke være noget problem. Og så tager vi den 360 over på shoppen. Her er vores shop. Den er ikke så færdig nu. 360! Ej, vi nåede det ikke. Sorry for det. Det var lige min mor, der kom ind der. Ja. Ja. Men vi klipper det ikke fra, fordi det kunne være meget sjovt. Okay. Nå, så må han da bare gå. Ja. Men jeg har lidt shit her i. Jeg tror ikke, vi har fået doneret en skid. Nej. Det var ikke chesten. For helvede. Kan vi ikke tage chesten? Jo, det tror jeg godt, vi kan. Hvis vi gør sådan. Ja, ikke en skid. Ja. Nej, vi solgte jo alt kobbel. Nå ja, det ikke. Vi har ikke fået det her. For helvede. Sådan. Men, så vil jeg da lige stille mig her. Og så sige tak, fordi I gad så med. Vi ses.